Tak fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så må du meget gerne give den et like. Det hjælper nemlig andre med at finde videoen. Hvis ikke allerede du har abonneret på kanalen, så husk at gøre det. Så går du nemlig ikke glip af nye videoer. Har du en idé til et dyr eller en figur, du gerne vil folde, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ellers så ses vi bare i den næste video. Hej!